hvad så nu jeg skal lave. Nu igen. Let's go. Fanden var det traplange. Nå, men så må jeg prøve at se, om jeg kan finde på noget at lave. Jeg kender Ida Mikkel! Tusind tak for, at I gad at se med på den her video. Det var rart, at jeg kunne lave noget sjovt for jer, men smid lige et like, hvis I synes, den er god. Så, men vi må ses.